Velkommen til H.C. Andersens Hus, som jo ikke er noget almindeligt museum. Her på museet, der taler vi nemlig ikke så meget om H.C. Andersen, men mere som H.C. Andersen. Og det betyder, at vores udstillinger og vores undervisningsforløb, de er lidt mærkelige og legende og spontane, men også fulde af fordybelse og læring. Og så er de åbne og baseret på dialog. For os, der handler det nemlig lige så meget om, hvad I tænker og oplever, når I møder H.C. Andersen og hans eventyr. Må jeg gerne lige spørge om noget? Ah, Dorte, den her tager jeg lige. Den der med, at det handler om, hvad vi tænker, og der ikke er nogen forkerte svar, den har vi hørt før. Og der er altid en masse forkerte svar. Så det handler altid om at gætte, hvad den voksne tænker. Det ved jeg godt, og jeg kan også godt forstå, at I er skeptiske. Men det gode ved vores undervisningsforløb er, at I altid ved, hvornår I skal lytte, og hvornår det handler om, hvad I tænker. For I ved meget mere om H.C. Andersen, end I tror. Eller også så ved I mindre, end I tror. Eller måske begge dele. Det lyder så alt for mærkeligt. Præcis. Altså, vi har mange forskellige undervisningsforløb til forskellige klassetrin. Og selvom de er forskellige, så rummer de alle sammen både eventyr og refleksion. Og så selvfølgelig det vigtigste, som er dialogen med jer og en masse leg. Leg? Hvordan leg? Okay, der var en gammel mand, som løb en tur i en skov. Han faldt over en rødhåret dame, som ikke var høj. Tak for den. Det er, at vi skal lave et eventyr sammen. Nu har I jo hørt et H.C. Andersen-eventyr, og vi har dykket ned i et eventyr sammen, og nu skal vi selv til at begynde at skabe eventyr. Hej, hvad skal du forestille? Jeg har en ridder. En ridder? Ja. Fedt. Ja, ja vel deres majestæt. Ja, vel deres majestæt. Ellers kommer der også nogle gæster. Og prinsen står og klappede. Det sidste, vi skal nå i dag, det er, at vi skal ud i hovedudstillingen, ud i museets hovedudstilling. Til således vidste man, at det i sandhed var et nyskabende museum, hvor børn kunne tænke og føle frit. I H.C. Andersens ånd. Det var et fint eventyr, Dorte.